Hvor tager vi hen? Hvor tager vi hen? Yeah. Goddag, mit navn det er hvor skal jeg hen? Hvor skal jeg hen? Kan du hjælpe mig med det? Jeg kan ikke finde vej hverken til højre eller til venstre, op eller ned hele tiden. Men jeg kan ikke finde noget af hvor fanden det var jeg skulle dreje. Nu er jeg her, kan du hjælpe mig? Jeg sagde goddag, mit navn der, jeg ved ikke hvor jeg skal hen. Jeg er der eller der eller der eller der eller der eller der. Der er så mange muligheder lige her. Jeg kan slet ikke finde hoved og hale i noget som helst. Jo, hvor skal jeg hen? 1, 2, 3 til 3 til 2 til 3 3. Hvordan tæller man til 4? Det har jeg glemt. Hvor skal jeg hen? Hjælp mig. Hvor tager vi hen? På farten igen. Vi farten igen. Hvor tager vi hen? På farten igen. Vi farten igen. Hvor tager vi hen? På farten igen. Vi farten igen. Hvor tager vi hen? På farten igen. Vi farten igen. Hvor tager vi hen? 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 På farten igen. Vi farten igen. Hvor tager vi hen? På farten igen. Vi farten igen. Hvor tager vi hen? På farten igen. Vi farten igen. Hvor tager vi hen? På farten igen. Vi farten